velkommen til et normalt podcast afsnit forhåbentlig, som kommer til at følge det, som det plejer, med noget færdige projekter, igangværende projekter og noget, man godt kunne tænke sig at komme i gang med. Det er blevet sådan lidt en, som det nu altid gør, en anden plan, end hvad planen var, fordi at jeg har barn hjemme med feber og opkast, så hun sover lige nu. Og det kan godt være, at jeg kommer til at jappe igennem det hele, fordi jeg får lidt stress på, men lad os se, om det går. Det er også grunden til, at der ikke er noget potterware på, fordi jeg skal ligesom være klar til at løbe op, og så nytter det ikke noget, man ser alt for pænt ud. Så i dag må vi tage den sådan. Forhåbentlig uden for mange afbrydelser, men det kan godt være, at det bliver sådan lidt mere afbrudt. Vi får se. I hvert fald har jeg en masse ting at vise jer, fordi at det er jo længe siden, at jeg har lavet et almindeligt projekt, eller et almindeligt podcast, fordi jeg var i gang med alt det her sokkestrik hen over sommerferien, og det er jo også det, der har optaget mest af min tid, men alle de projekter, som jeg ligesom efterlod ufærdige hjemme, har jeg jo så genoptaget, da jeg kom tilbage fra ferie, og det er dem, jeg har haft fokus på at gøre færdige. Og det er jo sådan lidt det, min august skulle handle om, at få afsluttet nogle ting. Så lad os kigge på de ting først. Jeg viste jer, at jeg var i gang med det her Skær Sommernat-sjal af 50 Fabulous. Det er jeg blevet færdig med, og det nåede jeg også at blive færdig med, inden vi tog i sommerhus, hvor det var med. Jeg har brugt det rigtig, rigtig, rigtig meget. Det er fantastisk, det er skønt, det er varmt, og jeg gider ikke tale så meget om det, fordi det gjorde jeg jo i det forrige afsnit. Men det er i hvert fald færdigt, og det er skønt. Jeg bruger det rigtig meget. Den næste ting, jeg blev færdig med, var min bilstrik i på ferien, som er de her shorts. Jeg ved ikke, om I kan se dem. De er jo kæmpe store, kan man sige så. Det er shorts af Apunit, som er en gratis opskrift, hvor man bare ligesom kan skrive til hende på Instagram, og så sender hun opskriften. Jeg har lavet en smule om i den. Jeg har blandt andet lavet en picotkant nede i bunden, bare fordi jeg synes, det skulle have lidt ekstra. De er strikket i en rest, men noget jeg havde til overs fra et andet projekt. Det er Drops Baby Merino, så det var noget jeg også vidste ville give sig rigtig meget, eller vokse. Derfor har jeg lavet en udtagning mindre i, hvad kalder man det, til benene, inden benene. Og de er, altså, det er meningen, at de skal være højtalede shorts, så hvis jeg hiver dem helt op, hvor de skal sidde, kan man sige, så hænger de stadigvæk lidt. Og det er også, fordi stoffet simpelthen er vokset, da det er blevet vasket. Men de, altså, ja, de sidder nok ikke helt, som var meningen, de skulle sidde. Men de er stadigvæk vildt rare at have på. Det er en dobbelttråd, undtagen i ligningen og nede ved dobbeltbukkede kant. Ellers så er det totrådsprojekt, og jeg har strikket det på pin 5,5, så vidt jeg husker. Så det gik også super hurtigt, så jeg manglede... Jeg tror, jeg var kommet til lige her, hvor jeg skulle dele til ben, da vi kørte hjem fra sommerhuset, og så begyndte jeg at strikke på det ene ben i bilen på vej hjem, tror jeg. Ja, det vil jeg være lang tid siden, så må man se, hvad man kan huske. Men de er fantastiske, og jeg bruger dem til at tøffe rundt i herhjemme. Sådan en hygge hjemmestrik er det. Åh, de er bare lækre. Så bløde, så rare. Fantastiske. Jeg elsker dem. Så blev jeg færdig med den her. Den har jeg lige her på, så den skal vi da forkert. Se, om man kan se den. Prøv at holde den lidt her. Det er min er det en Nikrom, eller er det en Cashety? Det kan jeg ikke huske. Det er for Refined Knitwear. Den, der hedder noget med Plagget,
som den jo hedder, fordi den har det her, eller burde i hvert fald have, det her, det er sådan en knapstolpe, som hvis det er rigtigt, skulle gå hele vejen sådan næsten ned til midt på maven og have knapper i. Men jeg synes lige for tiden, jeg er forfulgt af sådan lidt, det kan også være, at jeg bare har haft for meget at tænke på med at, sådan at komme tilbage på arbejde osv. Men i hvert fald, så bliver jeg ved med at lave fejl og travle op og lave fejl. Og jeg laver ikke andet end at travle op. Og den her lavede jeg den fejl, at jeg havde glemt at lave maskerne for enden af pindene, når man strikker frem og tilbage. Der havde jeg glemt at lave kantmaskerne, sådan så de ville blive til knapstolpen. Så jeg magtede simpelthen ikke at travle det op, og endte med at sige, jamen, så laver jeg den bare kortere. Så har jeg samlet masker op langs med her, og lavet nogle vrangmasker. Altså nogle pinde med vrangmasker. Så den lidt kommer til at ligne kanten, der er i de andre, kan man sige, altså ved ærmerne og også i bunden. Og når man har den på, så sidder den så fint. Den sidder til. Det er også en størrelse small, jeg har strikket i, fordi at min strikkefasthed var lidt anderledes end opskriften. Men den sidder til, men den sidder ikke stramt. Og så er den afsindig blød. Og virkelig, virkelig sådan overhovedet ikke varm. Men det var også, altså jeg vil rigtig gerne have det her lette stof, at man kan se, virkelig se igennem det. Den er strikket i Egyptian Luxury fra Englegarn, som jeg selv har farvet. Og det er 25% hør, 25% silke, 50% alpaka. Så det er også derfor, at den har sådan lidt den her, den har sådan en lille en halo. Jeg ved ikke, om man kan se det, men den er sådan lidt fnullet og alligevel bare overhovedet slet ikke noget kly. Altså overhovedet. Jeg har brugt 2 fed, så lige der omkring. Og den er jo bare strikket en tråd, der havde en løbelængde på 400 meter på 100 gram. Og på en pinde 4,5. Man er så super sommerlig. Virkelig skønt bluser på. Så den skal nok blive brugt rigtig meget. Og selvom vi jo er nærmere os inden på sommeren, så er der også en sommer næste år. Så det er fantastisk. Så blev jeg færdig med min... Tada! Næste ting her, som er en... Okay, se mønstret. Det er simpelthen så fantastisk. Jeg vinder lige min sædel herovre. Det er min lapis sweater, som jeg simpelthen bare havde glemt at fortælle jer, at jeg ville gå i gang med, for den var egentlig været på strikkelisten et stykke tid. Men jeg glemte at fortælle den om den her til vi sidste afsnit. Men den var super hurtig at strikke, så det er ikke fordi, at jeg tror, jeg gik i gang. Det var lidt den, jeg strikkede på under Tour de France. Og det passer næsten med det, den jeg har brugt, den tid, jeg har brugt på det. Og så lige da vi kom hjem fra sommerhus, skulle jeg lige strikke det sidste ribkanter og så videre. Den er strikket i Drops Flora fra i bare sådan en enkelt tråd, som jo absolut slet ikke er det garn, som der står i opskriften. Men jeg har strikket den på en pin 3, fordi at det var ligesom det, der jeg blev nødt til at gå en pindestørrelse ned for, eller en halv pindestørrelse ned for at få det sådan stof, jeg gerne vil have. Hvis at sige, at dropsfloren, altså det er jo og jeg skal huske, så 65% ud, 35% af alpaka. Altså det er ikke... Jeg tror, jeg vil nok... Altså jeg kan bedre lide det som en følgetråd, end en tråd for sig selv. Eller i hvert fald sammen med en anden tråd. Men til gengæld er det blevet en smadret god overgangsbluse, fordi den er varm, men den er ikke for varm.
Men jeg kan også bare proppe den ud over en kjole, så den var rigtig fantastisk. Jeg havde den faktisk på til fiberfolk. For ja, jeg var til fiberfolk her søndag. Og der havde jeg den her på, og det var bare helt perfekt. Mønsterstrikket hernede, eller hvad man kan kalde det, er strikket i et garn fra Knit by Moltrup. Jeg tror, det var en garnklub, men det hed Butterfly Blossom, og er et 90% merino, 10% hør garn, og også bare virkelig flot. Altså virkelig flot. Jeg prøvede at lave mønstret lidt længere, fordi jeg bare gerne ville have brugt så meget af det flotte håndfarvede garn som muligt, men alligevel har jeg kun brugt et halvt fed. Så det var ikke så meget, jeg fik brugt af det, men så kan man bruge det til noget andet. Så var jeg igen en tumpe, og jeg har simpelthen lavet så mange fejl på det sidste, men jeg lavede nogle forkerte vindepinde, og det gik først op for mig, da jeg havde lavet på begge sider. Og jeg magtede det ikke at hive det op igen. Nu gad jeg bare ikke trævle op mere, kender I det? Så det er et design feature. Det er sådan, det ser ud. Til gengæld var, skuldrene er sådan syet sammen, eller hvad man siger. De er jo så ikke syet, fordi hvor man normalt vil bruge sådan en madrassting, så er der brugt noget her i opskriften, som jo er på engelsk, der hedder Russian grafting, som man gør med en hæklenål, hvor man ligesom lukker af, så du har begge skuldre på hver sin pind, og så lukker man af på kryds, så først fra den ene pind, og så fra den anden pind. Og det ligner sådan en rigtig fin flet, og helt klart noget, jeg vil prøve på et andet tidspunkt i et andet garn, fordi igen, der er det her, altså det er for fnulleret, til man egentlig kan se det, og for tyndt, jeg tror, i en helt almindelig sådan sokkegarns merino, eller sådan, vil det komme meget mere til sin ret. Så det skal jeg i hvert fald have afprøvet på et tidspunkt. Under alle omstændigheder, så har jeg allerede brugt den. Jeg er glad for den. Den skal nok gøre sit arbejde. Og det sidste, som jeg blev færdig med, og den er lige blevet færdig med den, fordi at den har hængt til tørre indtil nu, er min vest nummer 8. Yay. Det er jo nærmest også været et evighedsprojekt, hvis man kan kalde det det. Den er fra My Favorite Things Knitwear, sådan en snoningsvest. Jeg har lavet den i lammeuld for G-uld, og har brugt sådan halvanden nøgle måske. Jeg tror, de løber meget løber den. 450 meter på 100 gram. Og så har jeg strikket den sammen med sådan tynd kitsen, ærle kits, sådan noget lignende. Jeg kan ikke helt huske, hvad den hedder, men det er for sådan dalejarn. Jeg ved ikke, hvad det er, man siger det. Men i hvert fald en sådan kommerciel mohair, som har noget uld i sig også. Altså den er bum. 53% mohair, 34% silke og så 13% uld. Så den har så også lidt uld i sig, og det er også en det er jo lidt en kras, men jeg er ikke særlig uldsart, så jeg kan sagtens have den på, men altså fordi det er en vest, så er det jo noget man har udenpå. Så på den måde så synes jeg ikke det har været, det er ikke noget jeg har haft meget i tankerne. Jeg har strikket den en lille smule længere, bare fordi at jeg synes det kan være, at jeg har en lang overkrop, men jeg synes i hvert fald altid, at jeg mangler lidt længde på tingene, og så mangler den altså stadig knapperne. Men jeg har købt dem, jeg tænker. Nu kommer altså lidt larm, jeg beklager. Men jeg var på Fiberfolk jo i går, og købte de her. Wow, en dårlig hold fast i dem. Sådan små leopard knapper. Som jeg egentlig tænker vil passe rigtig godt ind i. Også bare for at give dem sådan, give den lidt sjov og lidt space. Så den ikke er så alvorlig igen. Ulden, lammeulden er ufarvet. Bare sådan et
beige. Og mohairen er sådan, jeg tror nok, den hed karamel, og jeg kan holde mig op på det. Så den anden er sådan en lysebrun, og så tænkte jeg sådan lidt leopardknapper. Det ville da passe meget fint ind. Så de skal syes på, og så er det et helt færdigt projekt, og klar til, når det bliver lidt koldere i vejret, fordi jeg tænker ikke, at jeg vil få den brugt før. Men altså igen, sådan en overgangsperiode, hvid t-shirt, den her, bum bum. Jeg tænker, det bliver skide godt. Nu larmer jeg lige igen. Det var de færdige projekter. Og så skal vi så videre til de igangværende projekter. Og det er så her, hvor er mit strikkekrise, manglende mojo, jeg ved ikke, hvad vi vil kalde det, virkelig har trådt i kraft. Jeg har bare ikke rigtig lyst til at sådan strikke på alt for meget. Og hvis jeg går i gang med noget, så ja, måske, ja, det er bare ikke skide godt. Jeg ved det ikke. Jeg mangler, der er et eller andet, der mangler. Og det kan også være, at det bare er ved at være brug for noget kulde. Det har bare været så varmt. Det var så varmt, og jeg har ikke rigtig orket noget. Så jeg går i gang med sådan lidt små ting. Der var én ting, som jeg var i gang med, også inden vi tog afsted i sommerhuset, som jeg så skulle strikke færdig, og som jeg så ikke rigtig er kommet så meget længere med. Det ligner også bare en stor bunke krøllebølle, var jeg med at sige. Fordi den sidder på en lille pind her, eller en wire. Det er min lykketee, som jeg også snakkede om, jeg gerne vil i gang med. Hvor jeg har sweateren, men gerne vil lave t-shirten. Og den har bare været ja, en historie for sig selv. Det er jo mit eget håndfarvet slupgarn her, som ligesom skulle være basen for på t-shirten. Jeg synes jo, det er rigtig fint, og det var meget sommerligt, og den skulle være let og så videre. Lavede en strikkeprøve med en tråd, som egentlig var det, jeg havde regnet med, jeg skulle bruge. Og det blev bare alt for løst. Nå, så prøvede jeg at lave en strikkeprøve, hvor der var to tråde. Så blev det bare ligesom for meget. Altså, det var bare ikke pænt. Farverne og ja, det var bare ikke godt. Så tænkte jeg, okay, men så må jeg jo strikke sammen med et eller andet. Så havde jeg nogle hvide også drops flora, som jeg havde tilbage for noget. Så prøvede jeg at lave en strikkeprøve med den. Så synes jeg, det blev altså alt for tæt. Så var det ligesom, så mistede det hele den der sommerlige. Og så tænkte jeg, gud nej, jeg kan sgu da bruge noget af alt mine rester af mohair og brushed alpaca fra drops. Alle de der, jeg har liggende, så laver vi til en stribet trøje. Og det blev smadret godt. Og så det gik jeg i gang med. Men så var der også bare virkelig en stor forskel på, hvor tykke nogle af dem var, og nogle af dem har jeg lagt dem dobbelt på, fordi jeg synes også, at de blev sådan lidt for gennemsigtige, og ja, så når alt kommer til alt, så skal jeg nok blive glad for den, om den får lange ærmer, eller om det bliver ved med at være en t-shirt, det ved jeg ikke. Det er i hvert fald ikke en sommer t-shirt. Det er helt sikkert. Jeg har strikket den i en large. Det skulle jeg nok ikke have gjort, fordi den virker meget stor. Men så, ja, så kan det også være, at det bare bliver sådan en oversized en. Sådan en rigtig hyggeagtig til vinter. Det er også meget rart at have noget med sådan lidt lyse farver, når det bliver vinter. Jeg prøver at holde den i sådan lyserøde lilla nuancer, men så løb jeg tør for alle mine rester. Så jeg har simpelthen måttet ud i sådan en gren og købe sådan en. Det var det så den eneste lyserød, de havde. Og den er jo ikke lyserød, den er sådan en mørk hindbær-agtig. Jeg ved ikke, hvad vi kalder det. Den er jo næsten orange. Ja, vi må se. Så har jeg så prøvet at bruge kun én tråd med den. Og ja, som sagt, den historie for sig selv, den her bluse, den skal nok blive færdig på et tidspunkt. Fordi det er jo en nem bluse at strikke. Det går hurtigt, det går derudad, og det så selve mønstret er super nemt, og man kan det udenad. Så det er ikke fordi, jeg skal sidde og kigge på opskrifter eller noget som helst, men
Jamen, den er nok bare ikke blevet sådan, som jeg havde tænkt, den skulle være. Og jeg trævler den ikke op nu, fordi jeg trævler slop må herop. Det, nej, not again. Den bliver til noget på et tidspunkt, og det ender sikkert med, det sådan en eller anden, man bliver vildt glad for, fordi at det er ligesom den der hvide petit nit, den som alle har, som jeg har strikket ud af noget, et projekt, som ikke rigtig blev til noget. Den bruger jeg hele tiden, fordi at jeg ikke står på passelig med den og sådan noget, så det gør ikke noget, at der er børn og savler, alt hvad der nu ellers er, når man har børn, ikke? Nå, det var projekt nummer 1. Så var jeg sådan lidt, jeg har strikket strømper i en måned, føles det som om, og jeg har brug for nogle store pinde. Så fandt jeg den her frem fra mit opsatslager, som er Ida Vesten Molly by Mayflower, så det er bare sådan en gratis opskrift. Men jeg tænkte, at den kan da være meget god at have til vinter, om ikke andet, så kan jeg give den væk. Og jeg havde simpelthen så mange drops er rester. Så det passede faktisk meget godt med strikkefastheden. Jeg er gået en pind størrelse ned. Det gør jeg jo nærmest altid, fordi jeg strikker så løst. Så det er på en pind 8 i stedet for en pind 9. Og så er det sådan et... Det er nærmest ikke til at se, hvad det er. Det er altså en vist. Men... Der kommer her, kan man ligesom se, at det bliver til et V på et tidspunkt, og så skal man samle det, så jeg er også nået et godt stykke, men det går jo hurtigt, når det er på de store pinde. Og det er to farver, drops er, de her to, som jeg strikker på skift. Så altså en pind frem og tilbage med den ene, en pind frem og tilbage med den anden, sammen med denne her rest, som er sådan en bambus uld. Ting fra Søsterne Grene, som jeg har lavet en, ja, sådan en t-shirt fra, jeg kan ikke engang huske. Nå, men jeg lavede en t-shirt-agtig ting i den på et tidspunkt. Det er i hvert fald også en rest, og så tænkte jeg, at jeg kunne bruge den. Og så havde jeg noget lilat blå yarn tilbage. Er det fra Viking måske, som jeg har brugt til min sweater number 14? Colorblock version. Og den er, det er faktisk helt tilfreds. Jeg er ret sikker på, at jeg kommer til at pille ribkanten op her. Og lave den op. Men det er sådan en patentstrik. Og det går bare derudad. Og ja, jeg tænkte, den bliver hurtigt færdig. Den, det bliver skide godt. Og så kan jeg hoppe ind. Og så bliver det bare rigtig varmt igen. Virkelig varmt igen, og jeg kunne simpelthen ikke magte at sidde med det, fordi den er også så stor nu, så man skal jo virkelig nærmest sidde med den. Det kunne jeg ikke magte. Vi må i gang med andet. Så, hvad hiver man så fat i? Sokker. Jeg havde lidt garn tilbage fra min penny socks fra Petit Knit, og så tænkte jeg, så laver vi da bare nogle penny socks fra Petit Knit, for så opfindsomme jeg åbenbart. Men så i en lille størrelse. De er tiltænkt til min mindste, som sådan en børnehave sutsko sok. Og strikker den på en pin 3, og de skal jo rigtig strikkes på en pin 4. Og derfor har jeg lavet sådan lidt fikseri med strikkefastheden, som jeg stadig heller ikke rimmer rigtig med det, der er noget nyt i. Og hun bruger størrelse 27, og jeg tror, jeg strikker den i 29-30, for at få det til at gå sådan nogenlunde op. I hvert fald, så kan hun få den på. Den passer hende, og alt er godt. Det går hurtigt, og det er nemt. Og jeg har faktisk gang i lidt begge to på en gang. Så de skal jo nok blive hurtigt færdige, og det er meget rart at have et eller andet, man bare kan slynge med. Og jeg havde det faktisk også med, bare tanken. Jeg ville have haft med til fiberfolk, så jeg havde noget at sidde, kunne strikke på, når jeg skulle sidde og spise osv. Men det glemte jeg det selvfølgelig derhjemme. Sådan er det. Så det var det sidste sådan rigtig strik, jeg havde, eller jeg har på pinde lige nu, fordi ja, strikmotoren er bare væk. Så ja. Til gengæld så har jeg i gang med at hækle noget. Og man kan jo huske, at ikke se det, fordi det er bare et stort rod hernede af ting og sager, og jeg er heller ikke nået særligt langt. Det kan I godt se, ikke? Jeg kan sagtens se, hvad det her er. Come on, ikke?
Ja. Det er et næb, ikke? Ja, og et hoved. Nu skal jeg passe på, at jeg kiver maskerne op. Jeg skal have hæklet to fugle, som er sådan nogle, det ligner Kai Boysen, sangfugle. Lidt stjålet ideen fra Karinas Kreaverden, er det det, hun hedder? Jeg ser jo mange podcasts, jeg kan ikke altid holde styr på det, men jeg tror, det er hende, som havde lavet det netop til sådan et bryllup. Og vi skal til bryllup på lørdag, så jeg har lidt travlt, men jeg vil gerne, vi giver et gavekort, og så vil vi gerne have et eller andet ekstra med i gaveposen, så det var lidt hyggeligt. Så de får hver en fugl, en drengefugl og en pigefugl, med en sort tophat og et lille brudslør på, og så, ja, det skulle bare være sjovt. Men ja, har lidt travlt. Men som jeg har sagt før, så gik jeg jo faktisk, altså så hæklede jeg dem, før jeg strikkede. Så det er jo lidt sådan at komme tilbage, det er bare lang tid siden, jeg har lavet noget. Jeg har faktisk taget en million. En af mine gamle hæklede sager med, så I kan se. Det her er en Dracula. Det var meget sådan noget her, jeg hæklede. Han har en fin kappe, man kan tage den af. Den har jeg hæklet til min søn, da han blev født. Det var sådan nogle, hvad hedder de der, sådan japansk inspirerede hæklede dyr. Det var meget det. Og så gik jeg over i at hækle babytæpper, og så fandt jeg ud af, det var nemmere at strikke babytæpperne, og så, ja, slag i slag, ikke? Men, er han ikke nuttet? Jeg er lidt øm overfor ham. Jeg synes, han var meget veldykket. Men jeg kan i hvert fald godt hækle. Det er bare virkelig lang tid siden, jeg har gjort det. Så det var faktisk alt, hvad jeg havde af igangværende projekter. Og håber på, at der snart kommer lidt strikke mojo igen. I hvert fald, så har jeg da nye projekter i tankerne. Og selvom jeg synes, det er svært at sådan finde ud af, om jeg egentlig rigtig gerne vil strikke det. Men jeg håber, det er bare en fase. Og nok pluderen. Kommende projekter. Det jeg ligesom i hvert fald havde tankerne, det var, jeg ved ikke, om I, det kommer an på, om I har set mit mini-show-up indkøb. Men der var jo på et tidspunkt, der var sådan et live-salg fra Smuksakgarn, og der købte jeg nogle to forskellige slags garn. Og det ene var det her Concorde garn, som løber 50 meter på 50 gram. Og altså det er sådan noget blandingsgarn. Men jeg skulle jo bruge det til et eller andet. Og så fandt jeg en opskrift. Jeg kan ikke vise den, fordi jeg bruger telefonen til at optage på. Men Johanna by, Colibri by Johanna, tror hun hedder, har lavet en cardigan, som hedder Claude cardiganen. Og den er sådan meget chunky. Det er næsten sådan en bomber jacket i ratriller, og så med en dobbeltstrikket kant hele vejen rundt. Og jeg tænkte, den her skulle i hvert fald være selve ratrillerne. Og så skal jeg så finde ud af, hvilket garn jeg kan sætte til som til dobbeltstrikken. Kan godt være, at jeg har stadigvæk noget. Jeg tror, jeg har noget drops air tilbage. Eller wish i hvid. Et eller andet. Jeg tænker, at det skal jeg i hvert fald nok finde ud af. Jeg har jo rigtig godt lide farven. Og selvom jeg ikke er sådan helt med det der meget, meget akrylholdige og bla. Så det smager godt som sådan en overgangsjakke ting, og det er lidt det, jeg tænker, det skulle være. Så den er i hvert fald tankerne. Så er det, nu skal sproget på plads her, Nare cropped sweater fra det der Igonit. Gud, ikke? Igonit, jeg ved det ikke. I hvert fald, det er den der, hvor det nærmest bare er ærmerne, og så er den sådan fint buet ind over hinanden og lukket af, og så, jeg tror det er patent strik, kan jeg ikke huske det. Den har jeg i hvert fald rigtig gerne vil strikke, fordi den er perfekt til arbejdet, hvor jeg får det for varmt, hvis jeg har en stor sweater på, men ellers så fryser jeg resten af tiden. Og der havde jeg købt det her, Smeraldo hedder det, også fra Smuksak, som er
faktisk bomuld og alpaka og merino-uld, og har en løbelængde på 50 gram, 90 meter på 50 gram. Ja. Og der skal jeg have lavet en strikkeprøve. Altså umiddelbart kommer den til at passe sådan nogenlunde. Det er måske lige tyndt nok. Men hvis jeg alligevel går en pind ned, som jeg jo altid gør nærmest, så kommer det nok til at passe meget godt. Og det er sådan lidt tweedy. Altså det har virkelig mange forskellige farver i sig. Det tænker jeg kunne være rigtig fint i det der sådan lidt patentagtige noget. Ja, der skal laves nogle strikkeprøver i hvert fald. Det er tanket på tegnbrættet. Så jeg følger med hos Cammie Jo Knit med hendes podcast, og hun har jo strikket på den her Mega Diamond Cardigan her hen over sommeren, som er sådan en hulmønster cardigan. Den kunne egentlig være meget sommerlig, men som bruger de her, den fede mohair. Og altså, den skal strikkes, når den kommer ud. Den er ikke kommet ud endnu, derfor kan jeg ikke vise jer den, men jeg har købt noget fed mohair, og jeg har farvet det i den her helt fantastiske, sådan, altså den er nærmest vinrød. Nu ser den meget lilla ud her på billedet. Jeg ved ikke, om den... Altså, den er mere sådan her. Den er mere den her farve. Virkelig, virkelig dyb vinrød. Jeg har ikke prøvet at farve på mohair før. Og altså, man kan godt se selve snoren derinde, der holder fiberne fast. Den er altså ikke blevet farvet så godt alle steder. Men jeg tænker, at det bare kan give et spil. Det bliver i hvert fald et forsøg. Jeg er rigtig glad for, hvordan farven er kommet ud, altså endt ud, og jeg har der så to af nøglerne, som ser lidt anderledes ud, men jeg tror, der er nok, jeg har 6 nøgler, jeg tror kun, jeg skal bruge 4, men jeg ved det jo ikke, fordi opskriften er ikke kommet ud endnu. Så det bliver spændende. Derudover, så skal jeg have gang i noget babystrik. Jeg har både en kollega, og vi har to hold venner, som skal have babyer her i september, så ja, jeg håber just bagud. Men jeg skal i hvert fald have fundet noget babystrik frem. Altså det ender sikkert med, at det bare bliver nogle petit nyt bamsesvitre. Eller sådan noget lignende. Fordi min opfindsomhed er der bare ikke. Og så er jeg heller ikke særlig god til at strikke til andre, når det kommer til stykket. Jeg synes jo, det er sjovt at strikke til mig selv. Så ja, men det er meget rart at have en lille gave med. Om ikke andet. Så synes jeg, det er jo pænere, når man kan lave det selv, end at købe det. Der skal noget babystrik på pengene. Det er også idéen. Så er vi simpelthen nået til den sidste del af podcasten, og det er jo det her med indkøb. Og jeg ved godt, der er nogen, der slet ikke er interesseret i det. Så hvis I ikke er interesseret i det, så synes jeg bare, at vi skal sige tak for i dag, og tak fordi I kiggede med. Jeg håber, I vil kigge med en anden gang. Og går vi videre til indkøbene, og også lidt om min tur til Fiberfolk. Så, først og fremmest, så kom jeg jo hjem fra sommerferie, og jeg synes, jeg havde fortjent nogle badges fra Deadly Daisies. Jeg har en del af dem fra de her Netflix parties og så videre, og de sidder på, eller skal sættes på, jeg tænker, jeg skal have svigermor til at sy dem på, en hvid projekttaske, jeg har fra Garnhimlen. Og der har fået et bilstrik badge, et strik på stranden badge og et magic loop badge, som jeg synes, jeg fortjener, fordi at det havde jeg strikket sokkerne, men jeg har jo strikket sokker på små pinde, og selvfølgelig er der lidt magic loop over, men jeg strikker ikke rigtig magic loop. Altså det er sådan en... Jeg har hørt nogen kalde det for en vandrende magic loop. Jeg ved ikke, hvad det hedder. Men altså, hvor jeg bare hele tiden har måske 3-4 masker på den højre pind, og så bare så mange masker, jeg kan have på den venstre, så jeg kan strikke langt. I stedet for kun hele tiden at strikke halvdelen på den ene pind, halvdelen på den anden, så følger den bare, så kommer der heller ikke nogen grim overgange. It works for me. Sådan er det. Så det er altså det, jeg kalder magic loop, og det har jeg givet mig selv et badge for. Sådan det. Så sidste måned købte jeg jo også Garnklubben for Ladybug og var super glad for den. Så det måtte jeg have igen i juli måned. Og det er denne her, som hedder Dahlia. Og det er minis, det er på sokkegarn, så der altså, de er 20 gram hver. Og det er almindelig sokkeløbelængde. Men de er simpelthen så fine.
men også meget sommerlige. Så jeg ved ikke, om de måske kommer til at ligge lidt til næste år, men 50 Fabulous, Pia for 50 Fabulous har jo ligesom meldt ud, at hun laver hendes adventskalender i år, bliver en opskrift på en sweater, hvor man kan bruge de minifed, man får, eller som man har købt i adventskalender. Det synes jeg er jo genialt, fordi jeg kommer ikke til at sidde og strikke et tæp. Altså, det kommer bare ikke til at ske. Og jeg har købt Birka Bergs julekalender i år, og jeg har ikke kigget. Men jeg kunne godt forestille mig, at de her måske også gik meget godt ind i den farveskala. Og det er i DK weight, den sweater, som Pia kommer ud med en opskrift på. De er jo så i fingering weight, så man kunne jo godt lægge nogle af dem lidt sammen. Det er i hvert fald noget af det, jeg har i tankerne. I hvert fald så kunne jeg ikke lade være med at købe dem. De er så fantastiske. Og derudover så følger jeg Ulne Lykkepiller på Instagram, og hun farver selv garn. En lille bitte håndfarve, men simpelthen så fint. Og hun lagde ud, at hun havde tre af de her, og det var til en meget fornem pris. Jeg synes simpelthen, det er så fantastisk. Altså også et eller andet sted imellem vinter og efter, eller hvad er det, sommer og efterår, det er det, jeg prøver at sige. Strandskaller hedder den. Det er en superwash merino og nylon på 400 meter på 100 gram. Så sådan helt standard. Men altså, prøv lige at se, hvor fantastisk. Og så. Ja, det kunne jeg ikke stå for. Så det har jeg købt tre nøgler af. For det var det, der var. Men ikke fordi, jeg som sådan har noget projekt i tankerne til det. Hvilket jo ellers ikke ligner mig. Jeg kan bedst lide at købe ind til et projekt. Men ja, det er så overhold. Det er det, jeg har købt. Altså, jeg købte dem faktisk, mens vi var i sommerhuset, fordi jeg kunne jo ikke finde noget souvenirgarn nogen steder. Så det her er faktisk mit souvenirgarn. Jeg har godt nok købt det på nettet, men jeg sad i sommerhuset, mens jeg købte det. Det tæller. Souvenirgarn. Og det er også det, vi skal sige til os selv, når det så kommer til mine fiberfolkindkøb. For det er jo fiberfolk. Og så må man godt holde fast i den tegne, folkens, fordi ja, jeg har købt en del. Det blev i hvert fald dyrt. Og fiberfolk, det er første gang, jeg var afsted. Jeg synes, det var rigtig, rigtig godt. Der var virkelig mange mennesker. Der var virkelig mange boder. Og virkelig meget smukt, lækkert, blødt, dejligt, lækkert garn. Jeg var overvældet. Altså, jeg kunne slet ikke beslutte mig. Altså, hvordan skal man kunne vælge en frem for en anden? Altså, hvilket barn elsker du mest? Det var virkelig der, jeg var. Vi gik ud, vi tog en cola, vi slappede af, og så måtte jeg ligesom samle mig selv, og så blev jeg enig om at købe de ting, jeg har købt nu. Og nu kommer det hele så. Jeg købte det her fantastiske net fra Deadly Daisies. Det er Ask Me About My Yarn Stash. Det passer også meget godt, når man så har købt så meget garn. Men den er den fineste lille farve og med lysrød tekst. Det kunne jeg heller ikke stå for. Og den har så alt mit indkøb i. Så vi tager det fra en ende af. Jeg var forbi Cami Jo Knit. Måtte have noget derfra, for jeg er jo en fan. Det er jo ikke til så meget, men jeg købte to minier. Det ene er en fingering weight. Og det andet DK, det her DK weighten, det her fingering weighten. Og det var lidt igen med tanke på, at altså, badading, da. Det bliver da en skøn sweater, Pia. Jeg siger det bare. Og så købte jeg også nogle maskemarkører, jeg har i forvejen. Jeg fik nogen med i det sommerbox sæt, jeg købte fra Cami Jo Knit. Og jeg har været så glad for dem. Så det her, det er sådan de samme. De her er bare en anden farve, og så er de lidt mindre. Rigtig glad for dem. Så dem skulle jeg have nogle flere af. Så gik jeg videre. Og med tanke på de her strandskaller, jeg havde købt fra Ulne Lykkepiller, så vidste jeg, at jeg gerne ville have et fed garn mere, som ligesom kunne gå med i det. Fordi jeg tænker sweater,
Ribkanter? Ja. Det er tankerne. Det ser i hvert fald rigtig godt ud sammen. Prøv at se, de der gyldne farver, de går sådan helt igen. Så det var lidt tanken. Og det er et by Embra garn, som faktisk er en single merino, så det er ikke helt samme base. Man siger, det er ikke en superwashed sokkegarn eller noget. Det er et... og den løber kun 366 med 100 gram, så den er også en lille bitte smule tykkere, men det er en single, og derfor så tænker jeg, så kommer det til at passe meget godt. Så, jeg har ikke fundet ud af, hvilket projekt det skulle være. Jeg ved, jeg rigtig gerne vil have en sådan helt almindelig klassisk cardigan. Det kunne være det, men jeg er også i tvivl om, den bare måske skal være et svar, og det her bliver for meget. De skal nok blive brugt. Så var jeg lige forbi. Her. Hvordan man så indsiger det der. Bare i kopranen. Måske. Fordi at det er en lammeuld, den løber 660 meter per 100 gram. Den er nogenlunde ligesom det lammeuld, jeg har tilbage fra G-uld, som er tilbage fra min vest nummer 8. Og jeg tænker en slipover, måske colorblocked-agtigt, så er det sådan. Eller, ja. Jeg ved, det var i hvert fald, jeg tænkte, så er jeg sikker på, at jeg har nok. Det kan også være, det bliver vanter. Jeg kunne også drikke vanter. En mohair i ding dong. Så er der vinter vanter. Det kunne også godt være. Den er jo plantefarvet, den her. Altså, de farver, hun havde, det var helt vildt. At man, ja, det forstår jeg slet ikke. Og det var også nogle af dem, der var sådan melderet i farverne, og ja, det var så flot. Så flot. Det måtte jeg have. Og så var vi jo lidt i de plantefarvede, og hesselgarn var der jo også. Det her er for vildt. Altså, hvordan kan det her være plantefarvet? Det forstår jeg ikke. Men det er så smukt, sådan helt afdæmpet, duschet, pastellet. Så fantastisk. Og det her er et 60% merino, 20% silke, 20% nylon. Men altså en 400 meter cirka på de 100 gram. Så det er en fingering weight. Og den sidste, det må have været maj måneds garnklub fra Ladybug Yarn, der fik jeg den der beach, eller jeg købte den. Det hedder noget med beach. Og den var også i de her meget sådan afdæmpet blå, lyserøde. Og det var faktisk det, da jeg så dem her, så tænkte jeg, det kunne godt blive noget. Det kunne rigtig godt blive noget. Om det så skal være stribet, eller... Altså, jeg har faktisk også overvejet at købe et ufarvet garn af den samme kvalitet som den fra Ladybug. Og så prøve at ramme en af farverne, sådan så jeg har to hele fede, og så kan det her være striber i. Der er mange tanker i gang. Men det er det, der hjælper mig med at få min strikke-mojo igen. Der er tanker. Det er skønt. Så købte jeg, som det sidste var jeg forbi Kleogar. Og hende har jeg jo købt før fra, og derfor vidste jeg, at jeg gerne ville have noget. Det her er hendes pixie-base, den hedder Equinox, og er sådan en fantastisk meleret, altså sådan helt grøn, blå, gullig farve. Og så synes jeg, den her trip, som hedder Najade, den passede også til, fordi den har lidt af de samme nuancer. Tanken var, at jeg har denne her, som er rullet op, som jeg jo egentlig skulle have brugt til sokker, men som jeg synes var for tyk. De løber cirka de her 360 gram per 100, og jeg synes ikke den sok, jeg havde fremme, passer til. Den er også i en trip base, og er virkelig flot. Mørk. Det var en garnklub fra juni. Ja, jeg synes den er så fantastisk, men jeg kunne bare slet ikke se, hvad jeg skulle bruge den til. Og derfor var jeg på udkig efter noget, hvor jeg kunne lave en fade. Kan I se det?
Kan I se det for jer? Da-da-da-da. Ah, altså. Igen, jeg tænker måske en slipover. Eller noget. Altså, ja. Men som går fra mørk til lys, eller med lys til mørk, eller hvordan det nu ender. Jeg synes, det er helt vildt fantastisk, så godt de passer sammen. Det må jeg prøve. Jeg har ikke prøvet at strikke en fake før. Så det er jo et ønske, der går i opfyldelse. Det var så alle mine indkøb fra Fiberfolk, som var skønt. Jeg var sad med svigermor. Hun købte også noget, men hun er selvfølgelig væsentligt bedre til at holde igen. Det var en fornøjelse, og jeg skal helt afsted, helt sikkert afsted næste år. Jeg skal så bare begynde at spare sammen nu. Så det var så en opfordring til at holde planerne løse. Og det var også alt, hvad jeg havde. Så jeg håber, at I har holdt fast, for det var jo lidt af en omgang. Og jeg håber, at I nyder at se med. Jeg nyder, at I gider at kigge med. Og I kan jo selvfølgelig også følge mig på Instagram, hvor jeg også hedder Knit With Love og går, if you get it. Og der ja, lidt mere regelmæssigt til at få slået noget op og vist, hvad jeg er blevet færdig med, hvis det passer ind i hverdagen, som jo er hektisk. Og er vi faktisk lige ved at have nået 100 mennesker, der gider at sidde og kigge på mig, når jeg snakker. Det synes jeg er ret vildt. Jeg kan ikke huske, hvilken podcaster det var, som sagde, at jeg tror så, de var noget, lad os lige være enige om, de var noget helt andet tal, men at det var et random arbitrary number, og det er jo fuldstændig rigtigt. Men hvad nu, hvis 100 er det eneste runde tal, jeg nogensinde kommer til at nå at følge? Det skal da fejres. Så jeg tænker lidt, muligvis, at jeg vil have en lille giveaway med næste gang. Så en teaser for det, og så håber jeg, at vi ses med næste gang. Tak for i dag, og kan I have et rigtig godt, rigtig god sommer, rest af sommer, start af efterår. Forhåbentlig lidt kølige nætter, det kunne vi godt alle sammen bruge. Og så håber jeg, at I har en god strikkelyst, og I har masser af mojo. Ha' det godt, vi ses.